Så er det 4:15. Jeg er træt og varme. Det har været mange måneder. 4:15 om det. Nu til episode 14. Tænk på, at jeg kunne sætte det der åndssvagt Star Trek færdigt her under hedebølgen. Så jeg kan se noget andet på tirsdag, vil jeg se nu. Jeg har ikke set noget andet end det der. Jeg vil lige putte min computer, den er helt underlig 2 og 3 med det, fordi den er kogende varme. Jeg vil lige putte den i dvale i nærkantsynstid. Lige sætte den i dvale. Nu slummer. Og lige der kogende varme. Så vil de vente. Vent til 4:15, eller så jeg kan lige så lægge på 20 minutter på øjet. Så det bliver i hvert fald ikke mere varmere nu, men så varme går altså ikke væk. Så der er stadigvæk 30 grader, det vil blive ved med at være. Næste 2-3 timer der. Så vil jeg lige opnå det her, så kan jeg lige lægge på 20 minutter på øjet. Lige prænk det der viewkort. Så har jeg været i Lidl og Netto, så der er mere frikadelle og sådan noget, for det holder sig så til et par dage der. Så kan man drikke det der, der er hummus, noget brød, der er ligget her mega lang tid. Så må jeg så knække den her, jeg kan ikke finde ud af at drikke med den her på. Så kommer den ind i min næse. Så er der yoghurt over hele blusen her. Så jeg vil lige uploade det her, så vi lige lægger en halv times tid.